Ej, vi har flader. Vi har ingen kaptajn, vi vil ikke hjem. Vi vil ikke hjem. Vi kan ikke finde hjem. Her er bedste kamp, jeg har været til. Rører fra Hedensted. Hedensted! Rejs vi op. Rejs vi op. Vi er en kaptajn. 2 hof, 2 klassikere, en tuber. Kom her, Peter! Vi vil ikke hjem. Vi vil ikke hjem. Det her er den bedste kamp, vi har været til. For Valby! Rejs vi op. Vi har ingen kaptajn, vi vil ikke hjem.